Oplysning. I verden findes falskhed og sandhed. Menneskets sind, som kopierer det, der tilhører verden, er falsk, mens verden er sand. Menneskets sind og verdens sind er ikke ét, men mennesket lever i en overlappende kopi af det. Det, der er sikkert, er, at mennesket lever i sin egen sindets verden. Hun lærer sandheden i forhold til, hvor meget af verdens sind, der når hendes sind. Dette er oplysning. Menneskets sind er opbygget af illusoriske billeder. Når mennesket så smider disse billeder væk, tager sandheden plads i hendes sind, og hun kan lære sandheden at kende i forhold til, hvor meget hun har smidt væk. Dette er oplysning. Kun ved at praktisere bod kan man opnå oplysning. Kan man nå sandhedens sted. Det er samme princip som at vaske beskidte klæder. Jo mere snavs man får fjernet, desto mere antager tøjet sit oprindelige udseende. Et stykke papir, som man har kradset på, bliver renere, jo mere krasser man fjerner. Oplysning er det samme som at kende papirets sande udseende. Når det først er blevet rent,